Tillykke med fødselsdagen, Markus! Hej Markus, tillykke. Vi står lige her. Kan du gætte, hvor vi er? Du skal lige filme hen på den. Sådan der. Vi er nemlig på McDonald's. Hvad tror du, vi skal købe? Ditte, hvad skal vi købe? Finder vi ud af. Det finder vi ud af. Fik vi sagt, det er tirsdag? Det er tirsdag, og vi køber noget til dig i gave. Fødselsdagsgave. Tillykke! Holder den lige sådan lidt diskret. Kan man ikke sætte på pause? Vi håber, du har haft en god dag indtil videre. Vi er bare så glade for, at vi må fejre din fødselsdag. Vi vil bare sige, at vi elsker dig. Vi elsker dig, Markus. Der går lige noget tid, vi skal lige stå i kø, Markus. Jeg håber, det går. Hej. Jeg tror, det er pigerne. 2 cheeseburger. Spiser du her? Nej. 20 kroner. Hvad skal jeg købe? Nå, du skal også have. Ja, jeg skal. Betaler du, så giver jeg dig penge. Ja. God. Hej. Hej. 2 små cheeseburger i Converse, og så vil vi høre om du ved de der store McNuggets-ting, der er inde i de der burger. Kan man købe dem? Store McNuggets ting. Altså, der er inde i sådan en McChicken burger, ikke? Selve kyllingen. Ja, kan man sige. der er jo ligesom sådan en stor McNugget Ja, det kan man godt inde i. sige. Ja. Kan man få sådan en Godt købe sådan en. uden burgeren? Ja. Skal vi have 2, eller hvad? Vi skal have 3. 3? Så skal vi have 3 af sådan noget. Ja, den skal se, hvordan er de koster. Så er 10 kroner stykket, tror jeg. Ja. Nej, det gør det ikke. Det koster 14 kroner. Ja, men det er fedt. Ja, okay. Ja. 3 af dem. Ja. Og så 2 cheeseburger. Yes. 62. Hold kæft, hvor er det godt, det her, Markus. Jeg glæder mig. Markus. Ditte, vi skal også have en ballon. Dem trykker jeg bare. Jamen, det spørger vi om. Går lige nogle minutter til de er klar. Vi starter med cheeseburgerne. Ja, ja. De der balloner, koster de penge, eller kan man bare tage? Ja! Markus, du skal have en ballon. Markus, have en rigtig, rigtig god fødselsdag. Vi elsker dig. Vi kan starte med cheeseburgerne.